Jamen det startede egentlig i januar 2015, hvor vi satte nogle stykker ned og sagde, at der sker simpelthen for lidt. Vi skal vidensdele, vi skal netværke, vi skal samle nogle mennesker, vi skal have nogle scenografer ind over, og vi skal gøre et eller andet, hvor vi kan løfte nogle projekter både i indland og udland. Vi får mødt alle dem, der er i branchen, og det er både producenter, men det er jo også andre arkitekter og andre indretningsarkitekter. Og kunder. Ja. Og så er det også rigtig fedt, at der er foredrag. Altså en ting er, at man ser møbler, men man bliver også udfordret på andre måder. Og så at der ligger mad, det gør heller ikke noget. Og så er det meget fedt, at det er sådan en lille moped, der kommer her, og det ikke er en kedelig kaffebar, altså en automat. Der står et mennesker og laver den. Ja, det er jo transparentheden, der er vigtig her. Vi vil ikke have store vægge, hvor firmaer kan hænge navne op og sådan noget. Det er møblerne, der er guideline. Flot sat op. En af de bedste stande overhovedet på hele Transnisis.